Assalamu alaikum. You are very. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, yes. Oh, hvad så, de lille møgeunge? Hvad så, din store møgeunge? Allah. Hvor gammel er du? Hvad hedder du? Jeg er 13. Hold kæft, hold kæft. Hvilken by er du fra? Hold kæft, hold kæft. Vi skulle snakke med ham der, Allah. Oh, Wagwan. What's up? How are you, bro? Oh, I'm tired. What are you doing? You have your cock in your hand, huh? Ah, you laugh. Han har den, bror. Er du inde på den her app, fordi du leder efter piger, eller hvad? Jeg leder efter content. Jeg sidder og keder mig. Bro, du får 100 kroner, hvis du får os begge to til at grine. Okay, skal jeg høre en joke? Ja. En pik? Ja. Hvad? Åh, to sekunder, der er gæster. Jeg tror, det er pizzamanden, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvor er det bare pizzamanden? Ja, der kommer. Jeg sidder lige og snakker med gutterne. Hvad hedder det? For det første, vi ikke dine gutter, okay? Tak skal du have. Men vi kan blive gutter nu. Så, lad os høre det joke, og 100 kroner, hvis du får os begge to til at grine. Okay, skal jeg høre en joke om min pik? Okay. Hvorfor lige om din pik? Bro, bare lad os høre den. Der var ikke nogen joke. Nej, du gider ikke vente, så bare skip os. Jeg ved godt, du ikke gider snakke med en perker i Somalia. Jeg kan godt se det på dig, du har ikke lyst til at snakke med en perker. Jeg selv perker, din fucking bums. Oh! Slap dig af, man. Hej. Hej. Hold kæft. Må vi se din pik? Må vi se din pik? Hvad siger du? Må vi se din pik? Nej, mor, din lille møgeunge, man. Hallo, din møgeunge. Hold kæft, møgeunge selv. Pick your bitch. Allah. Fjern lige din tissemand fra, hvad hedder det, skærmen. Det er slet ikke min tissemand, for det har jeg ikke noget af. Nå, okay, jeg troede lige, du havde den i hånden, og du var klar til at bust den op. Nej. Hvem har sagt, du ikke kan få en? Ikke kan få en. Leder du efter mænd, der sidder... Jeg leder efter min veninde herinde, men... Mm-hmm, ja, det siger de alle sammen. Jeg leder også bare efter min ven. Jeg er her faktisk, men det er fint nok. Altså, skal jeg sige noget til jer? Man kan også godt lave et opkald over Facebook, og så tænde kameraet. Jeg har et problem, jeg har et dilemma her, okay? Ja. Er vi enige om, han er fresh? Så jeg siger man det ja. Betyder. Fresh, det betyder, du ved, han er frisk, han er klar, han ser fint nok ud. Ja. Han er jo 25 år gammel, ikke? Så hans tid, den er ved at komme. Han har brug for en partner. En dame. Ja. Og så tænker han jo, hov, så støtter han lige på dig, og så må vi tage den derfra. Og jeg er 16 år gammel, woo! Ja, det passer ikke, jeg er ikke 25. Han er ikke 25, slap af. Han er 17. Har I været med i Zulu? Det der cykle noget. Har du det? Har du det? Nej. Ah, satans. Men det har jeg. Hej. Er det fedt? Er det træls? Er det ikke træls at regne med, at du møder alle mulige lækre fyre, og så ser du en araber og en somalier i stedet? Ja. Ja. Ikke skrå, fordi at ham her, han vil gerne snakke med jer, og jeg vil også gerne snakke med jer. Okay, så hvad hedder det? Luk din røv, og lad os snakke videre. Okay, tak. Hvad hedder det? Vil I gerne tjene 100 kroner? I skal bare få os til at grine. Okay, Signe griner lige, fordi så griner de. Hallo? Hej. Hvad så, små børn? Hej. Er det godt at være små børn? Ja. Hallo, I skal passe på, at der ikke kommer monstre efter jer. I småbørn, I skal have en kiks, og så skal I bare tie stille. Pia, det er fordi, vi er i gang med et skoleprojekt lige nu, og vi vil gerne spørge, om I to er i malt. Om vi hvad? Er I malt? Fucking stop af! Så I malt, eller hvad? Oh, assalamu alaikum! You are very... Yes, yes! Oh, bismillah! Allah, bismillah! Wallah, you are so nasty. You are very hairy. You are very hairy. What are you doing, you hairy curd? Jeg skulle lige. Hey, Malt. Nej. Please ikke blive sur. Please ikke blive sur. Og bare tage det. Lad os lige. Og specielt bare der glukker. Lad os lige tage det stille og roligt. Og ikke skip hinanden. Og ikke. Nej, det er jeg ikke. Nej, det er jeg ikke. Lad os lige ikke være sur. Det er jeg ikke. Okay. Så prøver vi lige en gang til. Så nu vil jeg gerne bede om jeres numre, tak. En efter en. Ja, tak. Jeg har ikke et nummer. Det har jeg heller ikke. Jo, du har, og I har også numre. Så I afleverer bare. Ham her, han vil gerne have Snapchat lige nu og her. Det er ligegyldigt, fordi jeg er til piger. Jeg er også til piger. Jeg er også til piger. Så det passer perfekt. Vi er alle sammen til piger, så kan vi være sammen til piger. Men er I kærester, eller hvad? Ja. Prøv at vise det, bevis det. Ja, så kys hinanden.
Hvorfor fuck skal du så bevise, altså hvis der sidder en, hvis der sidder en dreng ved siden af mig? Jamen det er sjovt at se på, man bare gør det. Jamen hallo, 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 ikke blive sur, ikke blive sur, ikke blive sur, please. Men vi er enige om, at det der med, at to piger kan lide hinanden og er forelsket, det er ikke noget, der bare sådan sker hele tiden, ikke også? Lad os nu sige, hør lige efter, hør efter. Så siger jeg... Jeg hører, jeg lyder så bag, så okay. Nå, okay, undskyld, okay, hør efter, hør efter. Jeg tænker, det er ikke så meget det, men det sker bare ikke så tit, forstår du? Det er mere det. Nu er du lesbisk, ikke også? Og så kan du hele tiden sætte dig selv i offer. Jeg sætter mig ikke selv som offer. Lige nu gør du sådan som om, som om, hvorfor skal I sige sådan der? Hvorfor er vi ikke bare helt normale? Jeg sætter mig ikke selv som offer. Hvorfor kan vi ikke bare... Jeg sætter mig ikke selv som offer, søde. Jeg sætter mig selv som et menneske, som der godt kan lide en anden tøs. Det er det eneste, jeg sætter mig som. Aha. Ja, ja, men det vi sætter os som, det er to mennesker, der gerne vil se, at du er til tøser. Men hvorfor? Fordi han siger, det er spændende at se på. Han kan godt lide det. Jeg siger, der er også noget, der hedder porno, som vi kunne... Ja, lesbian porn. Der kan du også se to piger kysse. Den hjemmeside, den har vi besøgt før, så bare roligt. Vi kender den godt. I er nødt til at, hvad hedder det, bevise over for samfundet, at I er stærke nok til at modsige Christianshavns... Men det er det, jeg gerne vil frem til. Ja, men du er nødt til at modsige Christianshavn! Nej, jeg gider ikke! Jamen, så skal du da heller ikke sidde og brugte dig, hvis du nu siger... Ej, er det rigtigt? Men fint nok, det er også dit valg. You from Dania? Yeah, I'm from Dania. Because okay. You're from Russia, I love Russia, so Dania. Russia also attacked my country, okay. Just so you know. Have you ever been in Siberia? You East. Know that when there's a bear, yeah. That you know, kill and attack and... you know a bear? No. A bear? Yeah, yeah, exactly. Wow, do it again. A bear? Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. I can actually say something in Russian. Ya kuhaya tebe. You're I also playing. Know a thing, but I know it's not a good word. You know, it's well, a bad say, word. Say it to me. But I know Russians, they get very angry and, you know, vodka, and they take a bottle and in the head. So, also, we Afghans, we take bombs and we boom. I teach you, say, Я шоколадный мишка. Сука, блюд! Я шоколадный... Мишка. Мишкара. That means I look like a chocolate. Yeah. Oh, yeah. Yeah, very racist. Haha. maybe we could do a little dance. What do you say about that? This is the Somali traditional dance. Det du gør lige nu, det er, at du ser det, som om vi laver et angreb. Vi sidder helt to almindelige drenge og spørger, okay, må vi se, at I er kærester? Ja, og er det ikke bare nok med at sige, at vi er kærester, og så er det bare den, at den ligger der? Hør her, frøken. Det kan godt være, at du synes, det ikke er. Jeg er faktisk splitteravne ligeglad, at du gør det nu. Du gør det, når jeg siger det. Du gør det, når jeg siger det. Hvad tror du, jeg er din hund, eller hvad? Mig? Ej, slap af. Jeg mente det ikke. Det var en joke. Rebecca, hør lige efter. Det er dig med det krølle hår. Okay, Lars. Ja, bror, vil du gerne tjene 100 kroner? Ja. Så skal du få os to til at grine. Jeg har en joke. Ja, bror, okay. Lad os, 100 kroner, og så... Jeg bor i en tynde. Hvad siger du? Jeg bor legit i en tynde. I en tynde? Ja, det kan man godt se, man kan godt se det. Ja, du griner! 100 kroner, mand, du griner! Jeg så godt det smil der. Er det grin af smil, det ikke det samme? Det... Slå den i hovedet, slå dig selv i hovedet med den. Hårdt. Jeg slår det hårdt på kick. Det gør jeg jo ondt. Jeg vil gerne se dig sådan helt tilbage, men sådan... Nej, man, er det syg hoved, men jeg dør jo. Nu er det sådan, jeg bor selv, så jeg må gerne svine lidt. Allah. Han griner. Bro, for 100 kroner gør du det der? Er du skadet eller hvad? Ja. Jeg har det. Prøv at slikke det op. Lad os lige se, om du kan slikke det op. Nej, det gør jeg ikke. Jeg går ganske nok. Bro, du går ikke langt nok. Vand, mand. Du er nødt til at... Du griner allerede. Du snyder. Det er fucking snyd, det her. Du er nødt til at slikke det op, eller så er du får det kun 100 kroner. Er du mærkelig? Nej. Hallo? Fuck, det er klamt, mand. Du er fandme nasty, Adam, du har været. 100 kroner. Hold kæft, du er nasty, Adam. Her, send ham 50'er. Ja, yeah, fuck det der, mand. Jeg har engang smadret en vodkaflaske over mit hoved for en 50'er. Hvorfor fuck skal jeg ikke snippe ketchup op for et gulv for en fucking... Så lad os lige se det igen for en 50'er. Du har fået 50'er nu, så gør det igen, så får du 50'er mere. Ja, jeg gør det, man. Gør det. Og så prøv lige at gøre det ordentligt, mand. Du gør det med glæde, mand. Hvordan du gør det med glæde? Jeg er fucking ligeglad i ketchup. Okay, jeg sætter dig nu, han. Sætter dig nu, bro. Ikke tænk. Det er Copacabana. Restaurant Dolce & Gabbana.
Halleluja.